Så tager vi en omgang mere. Du kender jo rutinen. Ja, jeg glemte prævention igen, og så tænkte jeg ved jo, hvor god service det er, og så er det jo gratis. Ja, lad os forlade dem til forundersøgelse. Yes. Du kommer med. Ja, det ser ud som det plejer. Vi er klar til at gå i gang. Og vi vil fortælle om, at du ved, hvordan det foregår. Ja. Vil du lige hente handskerne og det, vi skal bruge? Okay, så vil jeg gerne bede dig om at lægge dem ned. Og du den her på. Tak. Skal vi lige bedøve? Ja, det må vi gøre. Jeg har jo sagt, at du skulle bedøve hende ordentligt. Men det har jeg også gjort. Det kan jeg da se, du ikke har. Men jeg gav hende det i skud. Godt nok. Jeg har sagt, at du skal bedøve hende ordentligt. Jeg gav hende det der sted. Det har du naturligvis så ikke gjort. Ved du, hvad konsekvenserne er for det? Det gør det hele. Så, det var det. Ja, så må du have det godt, til vi ses næste gang. Ja, i lige måde. Vi ses.